Ja, det svar glæder vi os til at høre, men først så vender vi os mod dig, Kasper Christensen, fordi du har jo faktisk trukket en del overskrifter her på de seneste par dage, fordi du har kastet dig ud i et eventyr som investor i en virksomhed, der hedder Simple Feast, og som leverer veganske og vegetariske madkasser. Og det har du jo blandt andet gjort, fordi du selv har oplevet, at en vegetarisk, plantebaseret kost har gjort noget godt for dit helbred. Du har været vegetar i 1,5 år efterhånden, ikke? Ja. Og det er virkelig noget, der har fået din inbox til at gløde. Ja. Hvad er det, folk siger? Jamen altså, jeg vil starte med at sige, det kommer virkelig bag på mig, at reaktionerne er relativt voldsomme, fordi man undlader at spise kød og mælkeprodukter. Altså, folk er grove, altså, de sviner mig til. Jeg kan huske op til jul, der lagde jeg et billede op, hvor der var en lille gris, der løb rundt, og så skrev jeg springer flæskestegen over i år. Der fik jeg altså rigtig mange kommentarer, hvor jeg skulle stikke juletræet hen, hvis jeg kom i nærheden af dem. Og det undrer mig lidt, fordi jeg er ikke typen, der skal ud og prædike det her. Jeg er ikke typen, der skal stå og sige, at man er idiot, fordi man spiser kød. Jeg har bare truffet et valg i mit liv, og jeg har fået det bedre, og både samvittighedsmæssigt og fysisk. Og det forsøger jeg nogle gange at dele en lille smule, så kan folk tage det, hvis de har lyst til det. Men det er noget, som folk bliver stødt over, og det er især mænd på min egen alder. Okay, interessant. Og alle de her negative kommentarer, de kommer altså til en mand, som jo ellers også har været ude at larme om alle mulige andre ting. Og inden du får lov at fortsætte, så skal du lige se, at vi har jo været en tur i arkivet, lige gravet et eksempel frem på, hvad du ellers har lavet larm omkring. Jeg slipper mig aldrig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan godt nævne et typisk program for en viking. Det var om 8:30, en fluesvarm, 2 voldtægt, og så skalpere en ældre mand fra York. Og så var det opkast, og så var det mjød. Og så var det middagslur, og så var det... Kig i køkkenmødingen. Kig i kødmødingen, og er der mere at spise, så brækker man sig. Ja, det her og meget mere har du jo larmet med gennem årene, men aldrig har du fået så mange reaktioner som det her. Og det altså, jeg vil sige, der er nogle gange, hvor jeg får noget shitstorm på alle mulige andre ting, men det er voldsomt. Der er også mange positive ting, vil jeg lige sige. Og jeg vil lige sige med hensyn til alle de ting, jeg har sagt før. Jeg er jo lykkelig for, at jeg har fået sagt det, for det hærder jo en. Så jeg er jo rimelig uberørt over de mennesker, der synes, jeg er underlig, fordi jeg har holdt op med at spise kød. Og der er rigtig mange positive mennesker. Der er rigtig mange virkelig dedikerede mennesker, som virkelig går op i miljøet og går op i plantebaseret kost, som kommer med en kærlighed og en støtte. Så det er der altså også. Men interessant, du siger selv mest mænd på din egen alder. Altså, I spiser begge to kød en gang imellem i hvert fald. En gang imellem. Altså, jeg vil kan I forstå, at det prikker så meget til så mange mennesker, at Kasper han ikke spiser kød? Altså, det er jo kontroversielt, fordi du tager jo noget fra nogen. Det er jo en rettighed at spise en rød bøf. Jamen, det er jo noget kulturelt. Og der er jo mange mænd, der synes, at kvinder i høj grad blander sig alt for meget i deres mad, og rigtige mænd skal have stegt flæsk med persillesovs og sådan noget, ikke? Og nu siger du, nej, de skal ikke engang have persillesovs. De skal kun have kartoflerne, faktisk. De skal kun have kartofler og sådan noget persille ved siden af. Så er der ikke meget tilbage. Ja. Og det er jo klart, det bliver man jo provokeret over. Men det forstår jeg også godt, fordi det er jo rigtigt nok, at jeg kommer ind, eller de tror, jeg kommer ind og siger, at de skal gøre noget andet. Det er sådan set ikke det, jeg har gjort indtil videre. Jeg har bare sagt, at jeg har gjort noget andet. Så der er lidt en forskel i det, men det er rigtigt. Det er sikkert mænd, der føler en eller anden form for mandighed. Gætter jeg på. Det er rent gæt, det her. Taget fra dem bedre, at de ikke kan sidde og svælge i blodet. Men det der med at tage kødet ud af kosten, det er jo også virkelig noget af en omlægning. Ja. Det har det været, fordi du var jo glad for kød. Så meget, at du havde din egen kniv på en bøfrestaurant. Ja, lad os lige forklare jeg elskede kød, altså, og spiste rigtig mange røde bøffer. Og der ligger en restaurant, der hedder Mash, som ligesom er eksperter i gode bøffer. Og jeg spiser så meget, at jeg fik min egen kniv med navn på. Så hver gang jeg ankom, så bliver der sådan ryddet der, så kom tjenerne med, og så serverede min kniv først. Ikke? Og den har jeg så ikke brugt de sidste par år, så jeg har lige fået en sms om, at i morgen bliver kniven begravet ved en større ceremoni. Og vi ligesom siger tak og farvel for den her omgang. Det synes jeg var meget sjovt. Så forklar lige, hvad der skete, altså derfra og til, at du sidder her i dag og har det rigtig godt med. Jamen altså, det er en super simpel historie. Min datter siger, at hun har set en god dokumentar, om, der hedder What the Health, om at spise grønt. Og så siger hun, se lige den. Nå, okay, det er fint nok. Jeg ser den, og den handler så meget om, hvordan folk fik det bedre. Altså, de følte sig sundere og raskere, og så plus hvor meget det betød for miljøet. Og jeg tænkte, okay, altså, jeg kan prøve det 14 dage, så det virker sikkert ikke, vel? Og så efter 14 dage, hvor vi levede, min kone og jeg fuldstændig vegansk i 14 dage, så sagde jeg, at det her, det bliver jeg ved med. Jeg har simpelthen fået det bedre. Og hvordan havde du det bedre? Jamen, man er friskere, man er lettere, man har mere energi. Og det vildeste for mig, og det er ikke fordi, jeg skal sidde og sige, at det ikke er sådan for alle, men jeg holdt op med at tage astmamedicin efter, at jeg holdt op med at spise mælkeprodukter og kød. Så jeg har kunne fjerne min astmamedicin for første gang nogensinde i mit liv. Men det er jo så ikke engang kun kosten, du har lagt om.
Du har også sådan introduceret grønne vaner ind i andre områder af dit liv. Nå. Det har jeg læst. Nå, okay. Jamen, der er noget med, at du flyver mindre, og det handler sådan om miljø, og jeg gør hvad, siger du? flyver mindre. Ja, men jamen, det der er med det her, det tror jeg, det er rigtig vigtigt at forstå. Altså, man kan ikke vågne op en morgen, og så være miljøforkæmper 100% og gøre alting rigtigt. Det er en snebold. Det sker langsomt, ikke? For mig var det bare i 14 dage ikke at spise kød. Så pludselig så blev det til at tænke lidt, okay, det er sgu synd for de dyr der. Jeg må hellere lige nok lade være at købe en pels. Og så voksede det så endnu mere til, hey, miljøet, flyrejser, måske skulle man prøve at skære ned. Og jeg flyver stadigvæk, men jeg får begrænset mig til en lang flyvetur om året, ikke? Og det er sådan nogle ting, der vokser på en. Og det kommer stille og roligt. Jeg tager mig 1,5 år nu hertil. Så kan man det. Nej, undskyld. Nej, jeg vil egentlig bare sige, altså, er du så ikke faktisk også selv blevet sådan en type, som du nok ville have grinet af selv for, hvad, 5 år siden? Jo, for 2 år, 1,5 år siden. Jo, 100% sikkert. Men det er jo ikke forkert at blive klogere. Det er jo ikke forkert at tage sit liv alvorligt hele livet, og blive ved med at udfordre det. Blive ved med at sige, hvordan optimerer jeg mit eget liv, og i den forbindelse, hvordan optimerer den verden, der er omkring mig. Og det var ligesom, det synes jeg er en fantastisk gave, og super inspirerende at få lov til. Så derfor så, jo, dem har jeg grinet af før, og jeg har sikkert også sagt masser af jokes, og man må også gerne sige jokes, og masser af ting til mig, det har jeg slet ikke noget problem med, men det er rigtigt, at jeg er på en anden rejse nu. Og inspirerer det egentlig jer to at høre, hvad Kasper fortæller om, hvor godt han har det? Utrolig meget. Altså, vi har prøvet at skære ned på kød hjemme hos os, men jeg synes, vi er en familie på 4 med 2 små drenge, og jeg synes, vi falder i farsfælden hele tiden. Altså, vi får også sådan en måltidskasse, og den takker jeg guderne for hver uge, fordi den redder os. Ja. Men de dage, hvor den så ikke er der, så er det bare nemmest med lidt bolognese og lidt lasagne, fordi det kører bare ned. Ikke? Og jeg ville så gerne blive, i hvert fald til at starte med, flexitar, altså hvor man har 4 kødfri dage. Altså, det er også det, man behøver jo ikke at blive 100% veganer med det samme. Det ville være fedt, hvis alle mennesker gjorde det, men det er jo ikke sådan, det behøver at være. Altså, hvis man 3 dage om ugen, som du selv siger, det er ret nemt med de her måltidskasser, fordi det er lavet i forvejen. Det er jo sådan en form for luksus takeaway, man får ind. Hvis man bare de 3 dage vælger noget, der er grønt, så kan man så synde eller spise noget andet de andre dage. Man er i gang med en rejse, og det betyder noget for os alle. Det betyder noget for kloden, at man bare skærer ned. Og jeg tænker også, er det ikke også noget med, at vi et eller andet sted, man skylder vores børn at preppe dem på, at de højst sandsynligt kommer til at leve i en verden, hvor at vi ikke kan spise så meget rødt kød, som og det mest fede ved det hele der, man kommer ikke til at savne det. Altså, der er selvfølgelig en tilvækningsperiode på, for i mit tilfælde var det 14 dage. Der er nogen, der bruger længere tid, men man kommer på et tidspunkt, hvor man ikke savner det mere. Så man siger, jamen okay, jeg har jo spist bøffer. Nu har jeg prøvet det. Det var sjovt. Nu skal jeg noget andet med mit liv. Så det er ikke sådan, jeg sidder ikke og føler, det er lidt synd for mig, jeg ikke kan få det bøf, men nu har jeg god samvittighed. Jeg savner intet. Så du kommer aldrig til at sætte tænderne i en bøf igen? Nu er jeg holdt op med at sige aldrig efter det mærkelige liv, jeg har levet. Men men det ser du ikke så det bliver ikke lige nu i hvert fald. Jeg kunne ikke forestille mig det, altså. Hey, tak for altså faktisk de inspirerende ord. Ja. Jeg vil bare spørge om, hvad vil Kasper i Klovn? Bliver han også... Det er et godt spørgsmål, og det er det, fordi Kasper i Klovn er jo rigtig kødæder. Ja, det er det. Man er også typen, der scorer damer og drikker alkohol på fuld tryk. Det er en figur, og jeg tror, han bliver ved med at spise kød lidt nu. Ja, det tror jeg alligevel. Jeg ved ikke, hvordan vi skal lave optagelserne, men han bliver nok ved med at spise kød. Ja. Altså, det var faktisk plantebaseret bøffer. Det kan lade sig gøre. Det er også med det fars, med det bolognese, du sidder og snakker om. Det er relativt nemt at lave med det plantefars, der er. Jeg siger det bare. Den lukker vi det på. Tak for snakken. I'm in it just to rewrite history, cause I'm in the mood to label us the leaders of the new school. This ain't for the radio, can't find this on YouTube. This the type of killing that these critics say